Unødvendigt lås som kvinder og deres tasker. De siger at jeg skal blive, men jeg skal videre og det haster. Nej tak, gider ikke de sniksnak. Hvorfor skulle jeg kigge når hun er nøgen i min indbakke? Jeg hører aldrig efter, læser aldrig lektier. Men kommer der en prøve for jeg tror at I kan teste mig. Jeg går over grænsen, brænder aldrig chancen. Jagter ikke penge, jeg er sikker på at jeg nok skal ramme den. Den måde du bevæger dig, ser for sygt ud. De ting du gør ved mig, giver mig gåsehud. Jeg skal nok være der, de andre de er langt ude. Men indtil tiden kommer, må du holde ud. Så hold ud min skat, vi skal nok være der. Jeg ved jeg er i dine tanker, jeg vil så ned i blærmer. Og selv når du ikke er her, shit så kan jeg mærke dig. Du er ikke normalt til pakker, men kom lige lidt nærmere. Ja, lad mig mærke dig, jeg siger lad mig mærke dig. Kan se på dine øjne, du har svært ved at beherske dig. Men vi er ikke alene nu, lad os lige vente lidt. Jeg åbner dør for dig, prøver bare at være venlig, men vent lige. Shit, for hvorfor skulle jeg kigge når hun er nøgen i min indbakke? Bare fortæl lige, prøv at tage dine chancer. Føler du dig heldig, og hvis din eksemplarer kan du hurtigt endvemmeligt. For du er min, ingen andres, men vær tålmodig. Kan godt være jeg har andre, men jeg føler mig lidt modig. Det er lige før at jeg nøjes, laver min iPhone nogle kode i. For måden du bevæger dig på, men det er helt utroligt. Den måde du bevæger dig, ser for sygt ud. De ting du gør ved mig, giver mig gåsehud. Jeg skal nok være der, de andre de er langt ude. Men indtil tiden kommer, må du holde ud. Bare lidt endnu. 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 Den måde du bevæger dig,